Videoerne beskrives som brutale, professionelle og meget målrettet. Flere vidner kan bekræfte at have set 2 stationcars i området omkring gerningstidspunktet. Der er stadig... Hvad sker der, Anker? De siger, der er en, der er død. Du skal bare tage sig mig fra jer. Hurtigt. Find mit pas. Nu. Hold nu op. Hold nu op. Stop nu det der! Hjælp mig! Manfred. Vi skal grille ud på altanen i aften, Anker. Ved du godt det? Manfred. Vi skal have de der store hakbøffer. Prøv at høre en gang, Hvordan gik dit arbejde i dag? Det gik fint. Jeg bliver nødt til at tage væk et stykke tid. Du skal gøre noget for mig. Hvor skal du tage væk hen? Jamen, alt bliver fint, altså. Freja er her. Jeg vil gerne have det også her. Ja. Jeg kommer tilbage, ikke? Prøv at se den her nøgle. Den her nøgle. Den skal du spise. Nogle gange så skal du have færdig først. Okay? Når den kommer ud igen, så skal du slutte den igen. Vask den først. Og så spiser du den igen, indtil alting er sikkert. Okay? Hør du, hvad jeg siger? Inden på banegården. Skab nummer 23. Du har nøglen nu. I det skab, der er der en taske. Den taske, den henter du og graver ned i skoven op ved mors hus, ude ved det gamle egetræsbord, hvor vi altid holdt din fødselsdag. Tror du kan gøre det for mig? Du er den eneste, der kan stole på, Manfred. Prøv at se den her nøgle. Den her nøgle. Den skal du spise. Inden på banegården. Skab nummer 23. Du har nøglen nu. I det skab, der er der en taske. Den taske, den henter du. Du er den eneste, der kan stole på, Manfred. Hold nu op med det her, Manfred. Hvis jeg står ude i skoven ved det gamle egetræsbord og kigger op ud af huset. Jeg er ligeglad med, hvad du synes, jeg er, John. John Lennon. Du ligner ham jo ikke engang. Du har ikke engang de rette briller på. Hvor den? Hvis vi gjorde det her, hvor lang tid tror du så, det vil gå, før han bliver sig selv? Jamen, så vil du se fremskridt snart. Altså, så snart de har indøvet et par af deres tidlige numre. Bliver han til McCartney? Ja, nu skifter han identitet. Det er jo fuldstændig fantastisk at overvære. Du ser ikke alls ud som John Lennon. Men du ligner alle dem, som du er. Du taler kun om danske! Jeg skal have penge. Nu kan du lade mig så meget i stedet for.